dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Intet andet budskab det 20. århundrede tåler sammenligning med det, der lød fra London om aftenen den 4. maj 1945. Krigen var slut. Danmark frit. Den skjulte hær af frihedskæmpere blev med ét synlig. Den 5. maj blev den første dag i frihed. Den dag kogte Danmark over i glædesrus. Freden var kommet. Nu skulle den også sikres. Men 5. maj blev ingen fredelig dag. Kampe i byerne gjorde dagen til krigens mest blodige for Danmark. Den 5. maj begyndte opgøret med de landsmænd, der havde valgt side med fjenden. Skarpt bevogtet blev de ført bort, og de kunne ikke være i tvivl om den folkestemning, der herskede mod den. Død over stikkerne stod der på banner i Odense. På andre banner priste man den sejrige Røde Armé. Folket havde genvundet friheden, også friheden til at give udtryk for sine meninger. Der kørte maskiner over København om eftermiddagen den 5. maj. Nu kom briterne. Kastrup, general Dewing, hilste på repræsentanter for modstandsbevægelsen, inden han med 300 faldskærmssoldater kørte i triumf gennem København. Blomster, jubel, pigeflirt, taknemmelighed og ægte glæde mødte de briter, der kom til København lørdag eftermiddag den 5. maj 1945. I dagene efter kørte den 8. britiske armé ind i Danmark. De britiske tommier havde kæmpet sig vej op gennem Europa og rullede nu ind i det befriede Danmark, belæsset med sejrsberuste danskere, der havde koblet sig på det britiske triumftog. Den 12. maj kom selveste Montgomery til Danmark. Han blev mødt af statsminister Buhl og udenrigsminister Christmas Møller, der gav udtryk for landets taknemmelighed. Stående i kong Christian den 10. katalog modtog Montgomery københavnernes hyldest. 100.000 var på gaden den dag for gennem Montgomery at hylde de allierede befriere. Danmark var en nation i taknemmelighed og glæde. De gamle gæster gennem 5 år havde mindre at glæde sig over. Med forståelse for den tyske grammatik blev Deutsches Haus i Odense til Deutsche Aus, tyskerne ud, og sådan blev det. På cykel, i hestekøretøj, på hesteryg, men for de flestes vedkommende til fods, begav de tidligere besættelsestropper sig på vej til grænsen. Her blev de mødt af soldater fra den danske brigade. De havde til opgave at afvæbne tyskerne, inden de fik lov til at krydse grænsen. Under tiden hjulpe på vej af danske brigadesoldater. Det tyske nederlag var totalt. For syge og sårede foregik rejsen hjem i faldefærdige busser med gasgenerator, hvor bøgetræ gjorde det ud for brændstof. Krigen var forbi, men den havde efterladt sine spor. De materielle spor lod sig fjerne, andre spor kunne ikke udslettes. Man så den tydeligt, den dag lastbiler krydsede grænsen med de døde fra Tysklands koncentrationslejre. Det Danmark, der i 1945 fremstod efter krigen, var et art Danmark. På overfladen lignede landet ganske vist sig selv, men det var blevet et fattigt Danmark. Det var et land, hvor tiden var skruet tilbage. Danmark bestod af mange små samfund, der hver havde sin by som hovedstad. Man levede i sin egen verden. Afstanden til nabobyen var stor, for slet ikke at tale om afstanden til landets hovedstad. København lå uendelig langt borte i forhold til resten af landet. Den udgjorde helt sin egen verden.
Men uanset om man boede i København eller i Tønder, var der et, man havde til fælles. Mangel på næsten alt. Krigen havde lært os nøjsomhed. Den havde tvunget os til at udnytte vores ressourcer til det yderste. Fra bunden af mosehuller hentede man noget, der lignede mudder. Det var det ret beset også, men mudderet kunne blive til tørv, der gav tiltrængt varme om vinteren. Man havde næsten glemt at lave tørv, men krigen havde genopfrisket hukommelsen. Rigtige tekstiler var en mangelvare. Når de endelig kom til byen, stillede man sig gerne i kø for at erhverve et stykke klæde, vævet af ægte uld. Og så var der tobakken. Tobak var også en mangelvare. Men det problem søgte man at løse på bedste måde. Middelfart Tobakspakkeri havde aftaler med de små fynske tobakshavlere. De leverede råvarerne, og tobakspakkeriet sørgede for den videre forarbejdning af bladene fra de eftertragtede planter. Efter behandling blev tobakken fra Vestfyn presset i baller og syet i judesække, sådan som man også gjorde i Virginia. Men det var også de eneste lighedspunkter mellem fynsk og amerikansk tobak. Knapheden på varer blev styret ved hjælp af rationeringsmærker. Så vidste man præcist, hvor meget sukker, smør eller kaffe man havde krav på. For at strække kaffen tilsatte man Danmark eller Rix, kaffetilsætning fremstillet af cikorieroer. Det samme produkt havde under krigen alene gjort det ud for erstatningskaffe. Nu fik cikorieroen igen konkurrence fra de ægte bønder. Bilerne begyndte igen at rulle på vejene, men det blev kun til den mest nødvendige kørsel. Benzinen var også rationeret, og nye biler, det var noget, man drømte om, så nogen havde man kun over i Amerika. Skulle man rejse i Danmark, var rutebilen et sikkert transportmiddel. Den kom frem overalt. Den medtog passagerer og fragt, og så var der også plads til cyklen. Rutebilen var uundværlig, nøjagtigt som toget havde været det gennem mere end et halvt århundrede. Det danske jernbanenet var udbredt, sporene strakte sig næsten til den fjerneste krog af landet, og lyden af et prustende damplokomotiv var en del af hverdagens lydbillede. Skulle man rejse langt i Danmark, var toget svaret. Og skulle man rejse hurtigt, hed det lyntoget. Rejsen fra for eksempel Brønderslev til København var som en uendelig rejse, der godt kunne få en til at opleve Danmark som et stort og udstrakt land. At krydse Storebælt var i sig selv en begivenhed. Først blev togvognene kørt ombord på færgen, så fulgte bilerne. Færgen blev ud af lejet i Nyborg. Sørejsen mellem Fyn og Sjælland var begyndt. Korsør. Endnu 100 km over Sjælland, og man var i København. Her foregik altid noget. For eksempel var der den 20. oktober 1946 landskamp mellem Danmark og Norge. Jørgen Leslie Sørensen, Carl Aage Hansen og Carl Aage Præst var blandt de danske fodboldspillere, der den dag løb ind på Idrætsparkens bane. Og selvfølgelig var hele Danmarks Gunnar Nuhansen på pletten. Det samme var en lille gruppe nordmænd blandt tilskuerne. Spillet kunne begynde. Kampen var ikke gammel, før den første bold sad i målet. Det norske mål. Jublen var stor. Man håbede på mere af samme slags. Danskerne angreb. Nordmændene forsvarede sig, men lige meget hjalp det. Nordmænd var ellers uhyre populære i Danmark, men når det drejede sig om noget så vigtigt som en landskamp, måtte populariteten for selv nordmænd træde i baggrunden. Her drejede det sig om at få bolden i nettet, det norske net vel at mærke, og det kampen igen og igen og igen til der til sidst stod 7-1 til Danmark. Se, det var en fodboldkamp, der blev husket som en national begivenhed. En anden national begivenhed var indkaldelsen af værnepligtige. Nu skulle Danmark igen have sit eget forsvar.
på Amalienborg, fandt vagtparaden sted, sådan som den havde gjort det før krigen. Tingenes tilstand begyndte at nærme sig det normale. Men intet var endnu, som det plejede at være. Danmark havde fået en ny rolle at spille. Danmark var blevet en besættelsesmagt i det besejrede Tyskland. Med en styrke på 4.000 mand omkring Wilhelmshaven i Nordtyskland, indgik den danske hær i den britiske besættelseszone. Det Tyskland, de danske besættelsestropper oplevede, var et land endnu præget af sult og nød. Hver dag stod børn med madspande foran de danske kaserner. De kom for at hente levninger fra kostforplejningen. Amalienborg den 21. april 1947. Flaget går til tops for derefter at blive sænket til halv stang. Kong Christian den 10. var død. Foran Christiansborg Slot samledes 100.000 københavnere for at høre statsminister Knud Christensen bekendtgøre, at Frederik den 9. nu var Danmarks konge. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 9. Ifølge traditionen blev meddelelsen givet 3 gange. Kong Christian den 10. er død. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 9. Og så var vildt. Vil vi to gå videre efter eksemplet, som vores gamle kongepar har givet. Kong Frederik og dronning Ingrid, Danmarks nye kongepar. Nogle dage senere blev Christian den 10. borger ført gennem Københavns gader, fuldt af allierede og danske soldater. Efter borgeren fulgte den nærmeste familie, kong Håkon af Norge, kong Frederik, prins Knud og prins Georg af Grækenland. Mens sørgetoget passerede gennem København, ringede klokkerne fra alle landets kirker. Danmark i 1947 var et landbrugssamfund. Største parten af befolkningen boede på landet og var knyttet til landbruget. Det var et bondesamfund, der på mange måder mindede om det samfund, man havde kendt i 1920'erne og 30'erne. Krigen havde effektivt standset den udvikling, der ellers så småt var kommet i gang. De moderne tider, som nogen havde set frem til, måtte vente. I stedet var man henvist til at trække på de nedarvede erfaringer fra det gamle samfund. Verden af i dag var, som verden er i går. Når luften blev mild, fandt man forårsaksen frem og befriede foråret for vinterens uld. De gamle på gårdene havde ikke glemt at karte og spinde ulden. Lyden af rokken hørtes fortsat i stuen. Bondekulturens gamle håndværk var blevet genoplivet under krigen, og der var mangel på næsten alt. Måske fandt den spundne uld frem til væven. En væv var ikke almindelig, men der var fortsat gamle, der havde vævens rytme siddende i kroppen. Andre forstod endnu at lave tællelys. Det gamle bondesamfunds krav om nøjsomhed viste sig på mange måder. Af siv kunne man flette og sy de lune sivsko. Erfaringer havde lært os, at næsten alt kunne nyttiggøres. Og så var der selvfølgelig det daglige øl. Det bryggede man helt selv, efter egen opskrift. At brygge øl var en alvorlig sag, som man ikke overlod til hvem som helst.
Hvert landbrug var en enhed for sig. Stor produktion var der ikke tale om. Man producerede lidt af hver. Høns, svin og køer hørte med til et hvert landbrug. De fleste gårde havde folkehold. Et par kale, måske en fodermester, og en pige, der hjalp til i køkkenet, og ellers gav en hånd med, hvor det var nødvendigt. Og så var der hesten. Den trak i bogstaveligste forstand landbruget. Hesten var med foran ploven, foran haven, og den trak hestegangens sindrige konstruktion af tandhjul, som overførte hestekræfter til et tærskeværk i lån. Hesten trak husmandens vogn, når han skulle til byen for at handle, og gårdejerens jumpe, når han havde gæster på besøg. Hesten var uundværlig. Livets rytme på landet blev dikteret af årstidernes skiften. Forår betød såning. I brede bælter blev markerne tilsået med byg, rug, hvede, havre og roer. Forår var også tiden, hvor der skulle lægges kartofler. Det kunne foregå behageligt med hestekraft og maskine, eller med håndkraft og bøjet rygge. Når de første spæde rugeblade viste sig, blev det tid til udtønding og rejerensning. Så var både mand og kone i marken. Andre steder blev hele familien indkaldt. Midsommer, nu skulle høet bjerges. Tørret af sol og vind blev det velduftende hø langt op på vognen. Hjemme på gårdspladsen blev høet presset til baller og ført op til høloftet over stallen. Hø var værdifuld foder til vinteren. Det blev høstet på marken og langs grøftekanten. Intet måtte gå til spilde. August. Kornen stod moden på markerne. Man væssede lenen. Det første skår skulle slås med håndkraft. Efter høstmanden fulgte kvinder, der bandt den ene op med strå. Så var der gjort plads til selvbinderen. Forspændt tre heste, mejede den kornet og kastede de færdigbundne ned ud på marken. Andre samlede nene op og satte dem i stakke. De blev sat i skokke, sagde man. Så fulgte eftervejen. Tiden, hvor kornen skulle tørres af sol og vind. Endelig kom dagen, hvor de jyske heste blev trukket af stallen og spændt for høstvognen. Nu skulle kornet hjem til gården. Ne efter ne blev med forken langt op til manden på vognen. Så gik turen hjem til gården med svejende læs. Det havde været almindeligt at tærske kornet om vinteren, når arbejdet lå stille i marken. Men med tiden valgte flere og flere at køre kornet direkte til tærskning på gårdspladsen. Intet måtte gå til spilde. Alt havde en værdi. Kornets kerner blev til mel, halmen til strøelse, og hvedens lange stive halmstrå kunne bruges til tækning. Kornhøst hørte sommeren til. Kartoflernes tid var om efteråret. Så lå man på knæ i den fugtige jord og samlede rodfrugterne op i spande. Siden fulgte arbejdet med roerne. De blev trukket op med håndkraft og banket fri fra jord, inden man skilte roetop fra roe.
Foderroer blev kørt hjem til gården eller samlet i rågekugler på marken, beskyttet med halm mod vinterens frost. Sukkerroer derimod kom på rejse med eget rogetog til sukkerfabrikker på Fyn, Sjælland eller Lolland Falster. Til hvert landbrug hørte en besætning af malkekøer. De fleste besætninger var små, en halv snes dyr måske. Om sommeren stod køerne ofte tøjret på marken og blev hver dag budt på en cirkel frisk græs. Køer krævede opmærksomhed, det vidste man, det fremgik af mælkeydelsen. At malke i hånden var endnu almindeligt i 1940'erne. Selvom besætningerne var små, betød mælkeproduktionen meget for de enkelte landbrugsøkonomi. Det ville samtidig være utænkeligt med et landbrug uden køer. Så ville der mangle noget. Der var to kvægraser, der dominerede. Den sortbrogede i Jylland og den røde danske malkeko på øerne. Så kunne man altid diskutere, hvilke raser der var bedst, og det gjorde man som en også. I de større besætninger var man gået over til at malke med maskinen. Det var nemmere, man sparede tid, man fik mere fra hånden, effektiviteten steg. Og netop effektivitet var vigtig, sagde man. Men for mange var effektivitet mest noget, man snakkede om. Man fortsatte som hidtil, trak kærren med mælkejungerne op til vejen, hvor mælkekusten hentede dem, som han plejede for at køre dem til mejeriet. Mejeriet var et andelsmejeri, ejet af landmændene selv. Andelsmejerierne lå tæt og forsynede hver dag hele landet med frisk mælk. På mejeriet gennemgik mælken processen fra råmælk til de mange færdige mejeriprodukter. Mælk blev til ost, hvert mejeri havde sin ostetype. På mejeriets lager blev osten modnet og fik karakter. Kernen drejede og gjorde fløde til smør. Det gyldne smør blev fyldt i lurmærkede dritler, der blev eksporteret. Smør bragte vigtig valuta til landet. Og så var der naturligvis selve mælken, der blev fyldt på flasker og samme dag sendt ud til forbrugerne som sødmælk. Hos mælkehandleren kunne man købe frisk aftappet mælk på kande eller mælk i flasker. Det var almindeligt på landet, at de handlende opsøgte kunderne med deres rullende butikker. Ostehandleren, slagteren eller fiskehandleren. Men i øvrigt var der i næsten enhver landsby en brugsforening eller en købmand. Landkøbmandens forretning var alsidig. Her kunne man få lidt af hvert. Fra mel og gryn til værktøj og malkespande. Og så kunne man måske også afsætte frisklagte æg til købmanden og få varer for pengene. Brugsen i Gislev på Fyn var som et helt lille varehus. Men det store udvalg, det fandt man i byen. For eksempel hos Lauritsens manufakturforretning i Brønderslev. Byerne havde tiltrækningskraft. Her var liv. Her mødtes land og by. Her var torvedage, hvor alt summede af aktivitet. Og så var der en gang om året de store markeder, der kunne samle folk fra en hel egen. Krammarkedet i Brønderslev var et sådan marked. Her kunne man hos hestehandleren med garanti købe Vendsyssels bedste hest. Her var både gynger og karuseller. Her kunne man købe balloner. Her var gøjl og oplevelser. Her var et helt lille fiskemarked, hvor man kunne købe både tørrede fladfisk og saltede klipfisk. Også København havde sine markeder. På fiskemarkedet ved Gamle Strand sad skovserkoner som altid og faldbød friske fisk fra havet. Ganske vist var fisk ikke danskernes foretrukne spise, men fiskeriet var alligevel et vigtigt erhverv i Danmark. Der var byer, hvor fiskeriet var altafgørende, og Skagen var en sådan by. Her landede man fisk i alle størrelser.
Tunen kom årligt på besøg i de danske farvande. Dens kød var efterspurgt og endte som fiskekonserves hos landets hermetikfabrikker. Men også små fisk som sardiner fandt vej til konservesdåserne. Tæt pakket, som sardiner nu engang skal ligge i en dåse, blev de overhældt med den obligatoriske tomatsauce, inden dåserne blev lukket og indpakket i rødt vokspapir, vedlagt den nødvendige nøgle til åbning af dåsen. Tilbage manglede kun at potklistre den etiket, der fortalte, hvor det gode produkt kom fra. Konservesindustrien var omfattende og gav arbejde til mange mennesker. Asparges var et vigtigt produkt, som især de fynske konservesfabrikker tog sig af. På Fyns konservesfabrik var der hvert år i sæsonen arbejde til mange hænder. Og havde man særlige evner for at gribe og kaste, var der store chancer på lageret, når de mange dåser skulle stables. Eksport af fødevarer var i årene efter krigen helt afgørende for Danmarks valutaindtjening. Og det var ikke kun smør og bacon, der blev udskibet fra landets havne. Æbler og kartofler var også væsentlige eksportartikler. I havnene betød det arbejde til mange hænder og mange rygge. Den indtjente valuta gjorde det muligt at importere den nødvendige energi til landet. Og her var kul den væsentligste energikilde. Kulkranen hørte til i enhver havn. Der var i det hele taget liv i tidens havne. Skibene lå tæt ved kajen og bekræftede Danmarks stilling som søfartsnation. Det var alle slags fragter, der blev befordret med skib. I Sønderborg Havn tog en Marstal-båd jernskrot ombord. Jern og andre metaller var mangelvarer. Hos Rikkelsen i Tønder indsamlede man gamle metaller til amsmeltning. Alt blev sorteret efter lødighed, og bly var særlig efterspurgt. Men det var først og fremmest jern, som Rikkelsen sendte til udskibning fra havnen i Sønderborg. Hos H.I. Hansen i Odense købte man hele skibe til ophugning. Behovet for metaller var stort, genbrugstanken nærliggende. På landets mange jernstøberier indgik gammelt jern i produktionen. Der var god økonomi i genanvendelse, og det var samtidig med til at afhjælpe Danmarks mangel på råstoffer. Helt uden råstoffer var landet dog ikke. I Mogenstrup Ås på Sjælland lå gennem store mængder af grus og sten, som kunne udnyttes, og det blev det. Stenbruddet her var omfattende og beskæftigede mange mennesker på egnen. Alene sortering af sten krævede en større arbejdsstyrke. Ved Aalborg og ved Mariager Fjord fandtes de store kridtforekomster, der var en betingelse for den danske cementproduktion. Teglværkerne tog sig af det mest udbredte danske råstof, leret. Fra utallige lergrave landet over blev det seje tunge ler ført til teglværket, hvor det endte som brændte mursten. Og så var der i Danmark endnu et råstof, den bornholmske granit. Det var ikke småsten, man beskæftigede sig med i de bornholmske granitbrud. De danske råstoffer fandt anvendelse i byggeriet. Danmark var en stor byggeplads. Der skulle bygges kraftværker, fabrikker, skoler og ikke mindst boliger. Arbejdet på en byggeplads var krævende, i særdeleshed for arbejdsmanden, der måtte bære de tunge mursten op af stejle stier. Det var arbejdsmandens opgave at forsyne muren med både mursten og mørtel, og i begge tilfælde måtte han selv lægge ryg til. Der var boligmangel i Danmark i årene efter krigen. Det søgte man at råde bod på med et omfattende byggeri af især lejligheder i byerne. Der blev bygget boliger som aldrig før. Selvom Danmark så afgjort var et landbrugsland, var industrien ikke uden betydning. Hos Pedershåb-fabrikkerne i Brønderslev
producerede man de gravemaskiner, der var så hårdt brug for ved de store anlægsarbejder. Som det var typisk for tidens virksomheder, fremstillede også Pedershoff selv så mange enkeltdele som muligt. Man ønskede at tage ansvar for hele det færdige produkt, når det rullede ud på sine larvefødder som færdig gravemaskine, eller gravko, som man kaldte den. Som hos andre moderne virksomheder, stemplede arbejderne hos Pedershoff sig ind og ud af fabrikken. Der var forskel på en stilling. Man kunne være arbejder, eller man kunne være funktionær. Og så var der selvfølgelig ledelsen. Man havde respekt for ledelsen. Pedershoff var en gammel virksomhed, grundlagt af fabrikant P. Nielsen. Hans portræt hang indrammet på væggen hos direktionen. Nu skulle der afsløres en byste af stifteren. En stor begivenhed, hvortil man havde inviteret de ansatte med familie. Fabrikant P. Nielsen havde fået sit minde. De største danske industrivirksomheder fandt man blandt skibsværfterne. Danmark var kendt for at bygge skibe af høj kvalitet. Det gav ikke kun arbejde til værfterne, det førte også til eksportordre hos andre virksomheder. Industrien var for alvor begyndt at gøre sig gældende. Det var især i København, man mærkede udviklingen mod nye tider. Det var landets eneste storby. Mere end 1 million af landets 4 millioner indbyggere hørte hjemme i Storkøbenhavn. Her var de største virksomheder. Her lå statsadministrationen. Her kunne man møde verden udenfor. København var landets største havneby, og her var landets eneste store lufthavn, Kastrup Lufthavn. Man kom flyvende til Kastrup fra hele Europa. Også det danske luftfartselskab DDL havde efter krigen genoptaget sine flyruter, men kun for en kort periode. Så indgik DDL i et større samarbejde. Flyene fik malet nordiske flag på siden. Luftfartselskabet SAS var en realitet. Der kom flere moderne fly og flere ruter. I 1948 kunne man via Skotland og Canada flyve fra København til New York på under 24 timer. Verden var pludselig blevet meget mindre. Men rejsen gik ikke så meget til Amerika som fra Amerika. Rebildfesten den 4. juli blev målet for mange danske amerikanere. Den årlige Rebildfest på Amerikas uafhængighedsdag var en folkefest. Det var samtidig en fest, som det officielle Danmark tog del i. I 1949 deltog landets statsminister Hans Hedtoft i festen. Også kong Frederik og dronning Ingrid var der. Den amerikanske indsats under krigen gjorde, at der i Danmark var varme følelser for USA. Man så op til Amerika. Amerikanere var populære. Det Danmark, danske amerikanerne genså i slutningen af 1940'erne, lignede på mange måder det Danmark, de havde forladt. Kun lidt var ændret. Man genkendte de stille byer, færgemanden med sin trækfærge, de øde, fredfyldte veje. Den danske idyl forekom uberørt. Livet på landet var, som man huskede det. Ja, alt i Danmark var næsten som dengang. Og dog, ved Egebjerggård på Nordfyn, kunne man i 1949 opleve at se 3 amerikanske høstmaskiner. Majetærskeren var kommet til Danmark. Det var en følge af den amerikanske Marshallplan, der havde til formål at hjælpe Europa på fode efter krigen. Man sagde, at majetærskeren engang i fremtiden ville blive almindelige i Danmark. Den fremtid syntes at ligge langt borte. De moderne tider måtte stadig vente. Livet i landsbyen og stationsbyen fortsatte som hidtil. Den lille by var hovedstad i sognet. Her handlede man. Her var apoteket og hotellet. Her var banken eller sparekassen. Og her fandt man foderstofforretningen. Her var, hvad man havde behov for, når det skulle handles.
Til landsbysamfundet hørte også håndværkerne. Der var først og fremmest smeden. Landsbysmeden var uundværlig. Han var alsidig, og hans kundekreds stor. Hver dag var der heste, der skulle skoes. Og så var der træskomanden. En træskomand kunne mere end at lave træsko. Træskomanden i Stenstrup tilbød sig også som frisør. Hos frisør barbermester Pedersen i Snave på Fyn kunne man få en barbering for 25 øre. I øvrigt havde barbermester Pedersen endnu en titel. Han var også skomagermester. De gamle håndværk levede fortsat omkring 1950. Der var pottemageren, drejeren, bødgeren og julemanden. De gamle håndværk var uløseligt forbundet med landsbysamfundet. De hørte til i det fællesskab, som i al sin enkelhed fik verden til at hænge sammen. Landposten var en central figur i det fællesskab. Hans daglige besøg var ventet, og posten lod sig gerne byde på en kop kaffe eller to i ny og næ. Mange af de små samfund havde egen telefoncentral. Og så var der aldrig langt til kommunekontoret. Det var ikke nødvendigvis et stort kommunekontor, hvis det blot havde åbent nogle timer tirsdag og fredag, var det som end tilstrækkeligt. Men der fandtes større kommunekontor, også på landet. Her kom man for personligt at betale sin skat. Beløbet var altid chokerende. Og 120 kroner er trods alt mange penge for et kvartalskat. I nogle kommuner var kommunekasseren eneste ansatte. Han modtog borgernes skatteindbetaling, som omgående blev overført til kommunekassen. Kommunekasserens arbejde var alsidigt. Det var ham, der tog sig af de daglige sager. De få ansatte i den daglige administration var kendt af alle i sognet. Havde man noget at klage over, kunne man gå til kommunen, og så ville kommunens mand se på sagen. Derefter måtte det så gå sin gang. Tidens landkommuner var små og overskuelige. Ofte var de ikke større end de kirkesogn, de havde taget navn efter. De blev styret af et folkevalgt sogneråd, der med mellemrum mødtes for at drøfte kommunens budget og skatteprocent. Men ellers var det det nære og vedkommende i hverdagen, der prægede dagsorden og debat. Ved møderne kom den kommunale cigarkasse på bordet. Det havde i Porup ved Odense fået et ikke-rygende medlem til at kræve indkøbt en pose kommunale bolcher. At være medlem af et sogneråd var et ulønnet tillidsværv. Og det var ikke kun sognerådsmøder, der krævede ens tid. Sognerådsmedlemmer deltog også i skatteligning og i de årlige torskegilder, hvor borgerne blev inviteret til samtale omkring selvangivelsen. Og så var der uddeling af rationeringsmærker. En betroet opgave, som det var pålagt sognerådet at udføre. At beskedenhed prægede den kommunale administration, var det ydmyge rådhus i Skagen et bevis for. Ved byrådsmøderne i Skagen førte kommunaldirektør Fæder egenhændigt byrådets protokol. Også pressen var til stede. Særlig interesse for byrådsmøderne havde naturligt nok redaktøren af Skagens Avis, Svend Bindslev. I ekspresfart cyklede redaktøren tilbage til bladet, så Skagens Avis som den første kunne udkomme med en uførlig beskrivelse af byrådsmødet. Så er overskriften klar. En papirlap lægges i kassen, der fires ned til sætteriet. På Skagens Avis spildte man ikke tiden med at løbe på traver. Arbejdsdrengen Bent griber notitsen og afleverer den skyndsomst til typograf Harald Christiansen. Inden længe er referatet fra byrådsmødet gået i trykken. Ark på ark lægges i maskinen, for kort efter at blive foldet til en færdig trykt avis. Dagspressen var omfattende. De fleste byer havde et eller flere dagblade. Avisen var noget, der hørte til i de fleste hjem. Det lokale dagblad afspejlede livet i det nære samfund. Avisen refererede fra retsmøder, omtalte bryllupper
og bragte nyt fra fødegangen. Fødsler var der mange af i 1940'ernes Danmark. Det var de store årganges årti. Børns opvækst var forskellig fra land til by. På landet var man tæt på forældrene. Man var tidligt med i marken. Eller måske blev man passet af bedstemor hjemme på gården. Generationerne var tæt på hinanden i landsbysamfundet. Børn havde deres lege. De kunne være enkle, skabt af fantasi og opfindsomhed. Børn på landet voksede op med plads omkring sig, med frisk luft og med stille veje, hvor en bil snarere var undtagelsen end reglen. Det var anderledes i de store byer. Måske stod der et enkelt træ klemt inde mellem husene, men ellers var det småt med de grønne omgivelser. Mange børn voksede op i gamle, usunde boliger. Værst var det i det indre København. Der kunne være mørkt i bunden af en Københavns baggård. Her måtte man rykke sammen for at få en plads i solen. Uden for baggården med den skarnkasser mødte man den københavnske trafik. Her syntes ikke at være plads til børn eller til børns lege. Alligevel voksede tusinder af børn op i disse omgivelser. Det var almindeligt, at børn arbejdede med på landet. Man var ikke gammel, før man lærte at gå bag harven. Og så var der roreoptagning. Her kunne børn gøre nytte. På samme måde, når der skulle sankes kartofler. Også i byerne havde børn arbejde. Det kunne være som mælkedreng eller som avisbud. Man kunne få jobbet som avisbud, lige så snart man var stor nok til at bære en stak aviser under armen. Efterhånden som industrien voksede i byerne, skete der noget med det danske arbejdsmarked. Flere og flere kvinder fandt arbejde uden for hjemmet. Både på fabrikker og på kontor steg behovet for kvindelig arbejdskraft. Med flere kvinder i beskæftigelse begyndte det hidtil kendte livsmønstre at ændre sig. Behovet for børnepasning førte til oprettelse af flere børnehaver, ofte i tilknytning til virksomhederne. Velfærden steg i 1950'ernes Danmark. Tilværelsen blev på mange måder lettere. Det skete måske i det små, men man noterede sig forbedringen. En elektrisk røremaskine og et isskab, hvor man ved hjælp af en isblok kunne køle maden ned. Og så var der det elektriske komfur. Jo, tilværelsen havde ændret sig. Man havde taget hul på de moderne tider. De blinkede allerede livligt fra byernes neonreklamer. I 1950'ernes Danmark kunne man i forretningerne få alt. Velstanden var åbenlys. De nye tider var mindre synlige på landet. Det gamle livsmønster lod sig ikke sådan ændre. Man var selvforsynende, slagtede grisen som man plejede, og serverede årets første kyllinger til pinse, som det var skik. Man hentede stadig vand ved brønden, medmindre man havde installeret en moderne pumpe i køkkenet. Ellers var alt ved det gamle. Øllebrød hørte til om morgenen, og det nød familien og gårdens kæl godt af. Et andet sted, hos Inger og Jørgen, bestod morgenmaden af havregryn med mælk. Og så var der lige den daglige skefuld levertræn. Det var rigtig sundt, sagde man, men det smagte forfærdeligt. Som belønning fik man en skefuld af mors syltetøj. På vej til skole. Mange landsbyskoler var stadig stråtægte, som den fynske Nørrebyskole fra 1827. Til sammenligning var kirkeskolen på Bornholm fra 1908 næsten en nybygning. Kontrasten mellem landsbyskolen og byernes skoler var stor. De tilhørte begge den samme folkeskole, men vilkårene for kommuneskolen i Tostrup og landsbyskolen i Vendsyssel var forskellige. Endnu i 1950 gik de fleste børn i skole på landet. Det var her i de små skoler mange børn oplevede deres første skoledag, hvor man blev skrevet ind af lærerinden
og forventningsfuldt påbegyndte et nyt, et alvorligt og et væsentligt kapitel i tilværelsen. Og det var her, man fik sin med længsel ventede Ole Bole ABC. Nu gik man i skole, nu var man noget. Men nu blev der også for langt noget af en. Først var der det med bogstaverne. Siden fulgte kuglerammen. Verden begyndte at blive krævende og kompliceret. Man lærte at arbejde koncentreret. Man lærte, man skulle markere. Så kunne man til gengæld risikere at blive kaldt til tavlen, for over for alle at bevise, at man havde forstået det med kryds og bolle. Skolens undervisningsmaterialer var beskedne og ofte af ældre dato. Planksen med fisk og den udstoppede måge havde været kendt af et par generationer. Fysik var spændende, især når læreren demonstrerede induktionsstrømmens virkning. Disciplin var en selvfølge. Det var naturligt at rejse sig, når læreren kom ind i klassen. Og det var lige så naturligt, at man ikke satte sig igen, før læreren gav lov. Disciplinen krævede også, at man marcherede til klassen i samlet trop. Måske endda helt frem til de tildelte pladser i husgerningslokalet. I husgerning lærte pigerne de gode, gamle danske opskrifter at kende. Selleri var en sund grøntsag, men det var ikke altid lige nemt for en uøvet at håndtere rodfrugten. Så var det trods alt lettere med de arme riddere. Håndgærning var også et fag for piger. Man lærte at strikke strømper, og man lærte at brodere. Sløjt var drengenes speciale. Her lærte man at save lige, og det gjorde man nu engang bedst, når læreren slog takten an. Man kunne godt få motion af at save, men hvis man rigtig skulle røres, foregik det i gymnastiksalen. Nogle skoler havde ikke gymnastiksal, så foregik gymnastikken i det fri om sommeren. Læreren sammensatte programmet og kunne i samme gymnastikteam overkomme at lede både piger og drenge. Pigegymnastik skal være yndefuld, drengegymnastik er kraftfuld. Man husker sin skoletid. Man husker den for morgensang i snævre lokaler, der emmede af fugt fra hundrede af elever. Man husker spisefri kvarteret, lugten af madpakken og den lunkne skolemælk. Det årlige besøg hos skolelægen. Man husker ventetiden og det kolde stetoskop, lægen satte på ens krop. Træk vejret dybt, sagde han. Og man husker eksamen. Træk et nummer, sagde de. Jordbunden stod der. Hvad ved du om jordbunden? Det ville de vide. Man sagde noget. Sensor noterede. Udenfor sad de andre og ventede. Realeksamen, studentereksamen, det var kun for de få. I begyndelsen af 1950'erne var 7 års skolegang endnu almindeligt, og på Hovvig skole ved Holmslands Klit gik man kun i skole hver anden dag. Her sad man på lange bænkerækker, mens biskolelærer Peder Overgaard skrev på tavlen. For uden at være lærer, var Peder Overgaard også købmand. Overgaard kunne både undervise og underholde. Klitskolen på Holmsland var nok ikke så ringe endda, men den var anderledes. Danmark var endnu i 1950'erne kontrasternes land. Det var det på flere måder. Afstanden mellem samfundets sociale yderpunkter var stor. Man kendte sin plads, vidste, hvor man hørte hjemme. Sådan var det nu engang. Man tog det arbejde, man kunne få, uanset hvor hårdt og slidsomt det måtte være. Man havde intet valg. Og en dag var man udslidt, mærket af et livs hårde vilkår. Det var svært at løsrive sig fra det samfundslag, man var vokset op i. Det var som om, man tilhørte det hele livet. Man mærkede det tydeligst i alderdommen, når livets afslutning nærmede sig.
Det er dagen, hvor aldersrenten skal udbetales. Man mødte selv op på kommunekontoret, som her i Stenstrup, kvitterede med sin underskrift og modtog kuverten med det månedlige beløb. De fleste foretrak selv at hente aldersrenten. Det gav samtidig mulighed for at møde gamle venner. Den sociale tryghed i Danmark var blevet større. Overalt i landet lå alderdomshjem, eller de gamles hjem, som man foretrak at kalde dem. Det var noget, man i Danmark med rette var stolt af. Der kaldes det spisning på de gamles hjem i Tostrup. At få maden serveret og at tilbringe sin alderdom under trygge forhold, var ikke noget, man førhen kunne betragte som en selvfølge. De gamle, der havde kendt andre vilkår, tog mod landets sociale sikkerhed med taknemmelighed. Den danske alderdomsforsorg var på mange måder beundringsværdig. Danmark var ikke et specielt rigt land. Alligevel havde man valgt at ofre, hvad det kostede, for at skabe en tryg og en værdig tilværelse for landets ældre. De gamles hjem i Brønderslev. Den spillemand har snappet fiolen fra væg. Spillemandsmusik i Brønderslev fra en rejsegrammofon i Melby, Nordsjælland, spilles op til dans på de gamles hjem. Hvis man ikke selv kom på dansegulvet, kunne man jo slå takten. Man kunne også vælge blot at vugge til musikken, mens man hyggede om katten. De gamles udflugt, en årlig begivenhed over hele landet. I Glamsbjerg på Fyn, som i Østermarie på Bornholm. Det var som oftest sognerådet, der stod for de gamles udflugt. Og på en sådan dag måtte man gerne kredse lidt for de gamle. I Næstelsø Mogenstrup på Sjælland havde sognerådsmedlemmernes ægtefæller påtaget sig at lave smørbrød til de ældre. Æg, flæskesteg, hjemmelavet sky og gurkesalat. Det var blot nogle af de lækkerier, der indgik i det udvalg af smørbrød, som blev serveret for sognets ældre. Og der var rigeligt af det. Ingen tvivl om, at det var en god dag for de ældre i Næstelsø Mogenstrup. Man nød det at være sammen. Man nød det gode smørbrød. Man nød den gode stemning. Og så var der både en dram og en øl til maden. I København kunne man nyde livet på fortovscaféer. Byen var blevet endnu mere stor by. Der var kommet noget næsten internationalt orden. Og så var det her, det foregik. København havde sit Tivoli. København havde en rigtig cirkusbygning. Og så havde man i København det Kongelige Teater. Afstanden fra teateret på Kongens Nytorv til et forsamlingshus på landet kunne ikke måles, men begge steder blev formidlet oplevelser. I Åsum forsamlingshus på Fyn opførte sangforeningen en søndag på Amager. Folkeligheden trivedes her mellem de blafrende kulisser. Bag scenen havde kunstmaleren Herman Madsen taget sig af sminkningen. Vel var brædderne på forsamlingshusets scene ikke skrå, men den ildhu, dilettanterne lagde for dagen i Åsum forsamlingshus, var ikke mindre end den, man fandt på de rigtige teatre, hvor brædderne skrånede, som de skulle. Folkeligheden havde til huse i forsamlingshuset. I Strandby på Fyn var det skik, at man i vinterhalvåret samledes til oplæsning i forsamlingshuset. En begivenhed, man naturligt mødte op til. Det var en del af det samvær, der, uden at man hæftede sig ved det, var med til at give de enkelte små samfund det kulturelle og folkelige grundlag, der gjorde dem til levende enheder. Folkelighed kom også til udtryk gennem gymnastik. Gymnastikfesten i Mogenstrup og Lumbjerrefesten i Ringe var blandt de gymnastikfester, der fandt sted over hele landet. Med sognerådsformand og musik i spidsen gik man gennem Algade i Ringe. Lumbjerrefesten var et tilløbsstykke, der trak tusinder til byen.
Bjerrefesten havde været rammen om de folkelige gymnastikfester siden begyndelsen af 1900-tallet. Det var her på brædderne under de høje bøgetræer, at det danske gymnastikhold ved Olympiaden i London i 1908 for første gang viste sit berømte opvisningsprogram. I Beder Malling ved Aarhus afholdt man den årlige fugleskydning ved restaurant Klondike. Det var en uforpligtende begivenhed, hvor deltagerne kunne afprøve deres skydefærdighed. Fugleskydning var kun for mænd. Andre steder havde man foreninger kun for kvinder. Husmorforeningen i Brønderslev var en af mange foreninger, hvor kvinder kom sammen for at udveksle erfaringer, hjælpe hinanden eller blot for at være sammen med andre kvinder. Der var sølvbryllup hos Laurits Larsen og hustru ved Dreslette på Fyn. Gæsterne strømmede til og blev budt velkommen af Rasmus Gaffer fra Allested. Og så gik man med musik og sølvbrudepar i spidsen til spisningen i laden. Gæstelisten var lang. Det var skik, at alle i landsbyen blev inviteret med til fest. Man holdt længe fast ved skikke og traditioner på landet. Det var en del af den landbrugskultur, man var vokset op med, og som nu gradvist var ved at blive afløst af bykulturen. Byerne havde deres egen rytme. Sporvognen hørte til i storbyen. Det københavnske sporvejsnet var udbredt og var livsnerven i byens kollektive trafik. Her var alle typer sporvogne. Den nyeste model i sporvogne blev i folkemunde kaldet Frøken Düsseldorf, efter den by i Tyskland, hvor sporvognen var bygget. Selvom Frøken Düsseldorf i 1960'erne dominerede det københavnske gadebillede, var der fortsat mange af de gamle gule sporvogne. Københavnske sporvogne var gule. Gule sporvogne fandt man også i Aarhus. Aarhus Sporveje havde sendt sin første sporvogn ud på skinnenettet allerede i 1904. Siden havde de aarhusianske sporvogne præget bybilledet, og som i København været bærende af den offentlige trafik. Sporvejsnettet snodede sig ud og ind gennem byen. Stoppestederne lå tæt. Man skulle ikke gå langt for at komme til et stoppested i Aarhus. Og man behøvede heller ikke at vente længe, før den næste sporvogn dukkede op. Tre byer i Danmark havde sporvogne. København, Aarhus og Odense. De odenseanske sporvogne var ikke gule som i København og Aarhus. Her var sporvognene røde. Odense sporvognslinje strakte sig i en sløjfe gennem byen fra Fruens Bøge til Hunderup Skov. De snævre odenseanske gader betød, at der mange steder kun var plads til et spor. Derfor var oprettet vigespor, hvor den modgående sporvogn måtte vente. Sporvognen var uløseligt knyttet til de store byer. Man kunne næsten ikke forestille sig en storby uden sporvogn. Men det var der alligevel nogen, der gjorde. Odense var den første by, der afskaffede sporvognen. Det skete i 1952. Det år blev de røde sporvogne historie. I 1960'erne begyndte man i København at nedlægge sporvognslinjer. Det blev under tiden markeret med optog og gamle køretøjer, der havde tjent den københavnske befolkning. En nostalgiens parade passerede revy. En dag ville sporvognsskinner blive historie, og så ville jernbanen være alene om at formidle en rejse på skinner.
Man kunne tage skinnebussen til Liseleje i Nordsjælland. Så var man på en gang både på landet og ude ved havet. Her kunne man hos en af de lokale fiskere tænke om prisen på en friskfanget hummer. Måske var der også noget med en lige så friskfanget rødspætte. Fiskerne var der stadig, men det var ikke fiskeriet, der gjorde Liseleje kendt. Stranden ved Liseleje en søndag i juli. Her var en af Sjællands bedste badestrande. Det fik om sommeren tusinder fra København til at søge herop. Liseleje var et ferieparadis. Her kunne man lade sig forkæle på et sommerpensionat. Og her kunne man midt i 1950'erne stadig købe sig et sommerhus. Det var ganske vist dyrt, men stedet taget i betragtning gik det vel an. Der var landliggerfest i Liseleje. Højdepunktet var en fodboldkamp mellem de lokale og landliggerne, der havde selveste Gunnar Nu Hansen som målmand. Med tilbageholdt åndedræt så man Gunnar Nu forsvare sit mål. Det lokale hold fra Melby Liseleje Idrætsforening angriber. Det ser faretruende ud. Gunnar Nu er trængt. Gunnar Nu falder. Han bliver liggende. Nej, han rejser sig op. Bokser bolden væk. Beundrende blikke. En feberredning. Gunnar Nu har fortjent et hvil. Ingen husker, hvem der vandt. Det var også ligegyldigt. Den moderne ferie i Danmark foregik på Skagen. Her var de kendte feriehoteller. Brøndums Hotel, Jægels Hotel og Strandhotellet. Og så var der på Skagen et ganske særligt sommerhus, Klitgården, opført af Christian den 10. i 1914. I 1949 boede dronning Alexandrine på Klitgården. Dronningens gæster blev budt velkommen af den gamle kammerlakaj Adolf, inden de blev budt indenfor for at møde majestæten. Inde på Klitgården var alt, som det altid havde været. Christian den 10. skrivebord. Spisestuen. Og havestuen, hvor dronningen som sædvanligt var optaget af sit arbejde med korsstensbroderi. Frem til sin død i 1952 besøgte dronning Alexandrine regelmæssigt det kongelige sommerhus ved Skagens Kattegatkyst. I København havde man fra gammel tid tradition for skibsbygning. Her havde man bygget flådens skibe, og her havde man landets største skibsværft, B&W. I 1956 overværede skibsreder A.P. Møller navngivningen af Lars Mærsk. Nybygningen blev ud i havnen, og endnu et skib med Mærsk-rederiets syvtakkede stjerne fik vand under kølen. A.P. Møller satte ikke kun skibe i søen. Han var også med til at bygge dem. På Lenø ved Odense Fjord opførte A.P. Møller Danmarks største skibsværft. Byggeriet af Lenøværftet var et af 50'ernes største danske byggeprojekter. En dag besøgte A.P. Møller selv byggepladsen for ved selvsyn at følge det projekt, han havde sat i gang. Her i de nye dokker skulle bygges de store skibe, der ville blive brug for i fremtiden. Behovet for nye skibe var stort, men der var også i Danmark mange værfter til at dække behovet for nybygninger. Nakskov Skibsværft var endnu et af de store danske værfter. På Nakskov Skibsværft blev bygget mange af de færger, der var med til at binde det danske ørige sammen. Forbindelsen til Ø-Danmark blev knyttet af både store og små skibe. Hirsholmene ud fra Frederikshavn kunne nås med kutteren Agne. I det sydfynske farvand måtte postbåden fra Hjortø gå op på siden af Ærøfærgen for at udveksle passagerer, post og den daglige mælk til mejeriet i Svendborg. Sådan var vilkårene forskellige, men alle de danske øer blev betjent af hver deres postbåd eller færge. Læsø, Anholt, Samsø, Hundested Rørvig, Fejø, Svendborg Tåsinge, Bornholm.
Havet både skilte og forbandt Danmark. Og fra havet hentede man de fisk, der var forudsætningen for mange små fiskersamfunds eksistens. Horsens Fjord en tidlig morgen. Far og søn rygter garnet. Silden havde stået tæt i fjorden. Nu ventede man på, at den også havde fundet vej til bundgarnet. Det blev en god dag for fjordfiskerne fra Sondrup. Anderledes var det for kystfiskerne fra Nørre Vorbør på Thys vestkyst. Havgusen havde lagt sig over havet og havde gjort fiskeriet umuligt. Fangsten havde været beskeden. Et par kasser fisk, mere var det ikke blevet til. Man landede bådene på stranden, mens tågesirenen hylede ud over havet. Det havde været en dårlig dag for fiskerne i Vorbør. Man forberedte sig på den næste dag og gjorde liner klar med muslinger. Mand og kone hjalp hinanden. Hun løsnede muslingerne, og han satte dem på kroge. Fiskerkulturen holdt til i kanten af Danmark. Den kunne være forskellig fra egen til egen, afhængig af de vilkår, man levede under, men også afhængig af de fisk, man fangede. Hver egen havde sin specialitet. Fisken blev ikke længere kun hentet fra de nære kystområder. Bådene var blevet større, fangstområdet udvidet. I Østersøen, Nordsøen og dele af Atlanterhavet fiskede man fra de store kuttere. De var ofte på lange togter. 2-3 uger kunne togt vare. Man kom ikke gerne hjem, før lasten var fuld. Der losses fisk ved auktionshallen i Esbjerg. Det var store fangster, der blev bragt til auktionshallerne. Efterspørgslen var stor. Man havde det meste af Europa som marked. Det var ikke svært at afsætte fisken på auktionen. Priserne kunne godt nok være bedre, men der var dog dage, hvor de slet ikke var så ringe. Havet er en uberegnelig herre. Som fisker kendte man vilkårene, for lis var ikke ualmindelige. Det vidste man, og det måtte man forberede sig på. Redningsstationer med redningsbåde lå rundt om på de udsatte steder. I dag er det kun en øvelse, men for redningsfolkene på Vorbør var det alvor et par gange om året. Skulle man en dag glemme alvoren, ville man blive mindet om det af egespanter i sanden langs kysten. Alle langs vestkysten havde en erindring om forlis, og mange her kunne henvise til slægtninge, der var omkommet på havet. Det prægede tilværelsen og indstillingen til livet. Missionen var stærk her. Hver søndag mødtes man i missionshuset. Her sad man på simple bænkerækker, lyttede til ordet og sang salmer om navnet Jesus, der har sat min sjæl i brand. Vadehavet. Et sted derude ligger Mandø, en ø, man ikke kan sejle til. Skulle man til Mandø, måtte man tage bussen, en højbenet traktor, der kørte af Ebbevejen ved lavvande. Når vinterens is lagde sig over Vadehavet, blev forbindelsen trukket af mænd, som med en slæde gik de 7 kilometer til fastlandet. Sådan var det i 1960'erne naturligt for folk på Mandø at knytte vinterens daglige forbindelse til omverdenen. Som øbo måtte man leve med at være isoleret fra resten af landet. Men isolationen lod sig bryde. Redningsfalken fra Svendborg på vej til Hjordø med bøger og bibliotekar fra Svendborg Centralbibliotek. Fra naboen Jens Hoved kom man stagende over med byttebøger. Falk og bibliotek havde set det som en opgave at give beboerne på de sydfynske øer adgang til bogudlån. Biblioteket er ved at åbne, imens er kunderne fra Hjelmshoved gået i land med kurven fuld af byttebøger.
Læsning var en vigtig fritidsbeskæftigelse på Hjortø og Hjelmshoved, hvor elektriciteten og dens velsignelser endnu ikke var nået frem i 1960. Ikke kun øboer levede isoleret i 1960'ernes Danmark. Dybt ind i Roldskov i Himmerland holdt skovens sidste kulsviger til. Ejner Jensen var fjerde generation af kulsviger. Han havde lært faget af sin far og levede som andre før ham af at omdanne træernes ved til trækul. Ejner Jensen havde udviklet sin egen ovn til brænding af trækul. Selve processen ved brændingen hvilede på nedarvede erfaringer. Det brændes her kan jeg par døgn. Jeg ved ikke, hvor højt han måtte ud, det skal tæde alt, for det har jeg aldrig læst noget om. Og det kan man også se på røget. Det var den for blå og have for gul, så brænder det for stærkt. Danmark var stadig et landbrugsland, men der var sket noget. Landbruget beskæftigede færre mennesker end før. Mekaniseringen var slået igennem. Den grå Ferguson-traktor havde afløst hesten. Med mor bag rattet trak den nu selvbinderen. Snart ville selvbinderen helt blive afløst af mejetærskeren. Mælkebilen stoppede ikke længere ved mejeriet i Harløse. Mejeriet var nedlagt. Til gengæld var storken kommet til. Man specialiserede sig i landbruget. Havde man gæs eller ænder, var der tale om flere tusinde. Storproduktion var løsningen. Arbejdet på landet var blevet lettere. Nu skulle man ikke længere gå med bøjet ryg og plante kål. Man kunne sidde bekvemt bag traktoren og fodre plantemaskinen med kålplanter. Og arbejdet med roerne, det blev nu klart af maskiner. Først blev roetoppene kappet af, så kom roeoptageren og gravede roerne op af jorden. Alting gik så let. Man kunne næsten glemme, hvor hårdt det engang havde været at arbejde i roerne. Men ikke alle havde glemt det. Jeg kom til Danmark i 1914 i marts måned. Julia Stanik var 15 år, da hun kom til Danmark fra Polen for at arbejde i roerne. De polske roarbejdere fik udstedt et pas. De, der ikke kunne skrive, måtte erstatte underskrift med fingeraftryk. De fleste fandt arbejde på Lolland og Falster. Spring arbejde var det der. Fra 6 om morgenen til 6 om aftenen. Inden vi kom hjem, så var det klokken 7. Så samtidig så vi fik slet ikke mad om aftenen. Vi tager bare et par æbler, og så spiste vi, så gik vi i seng. Til bolig for de polske roarbejdere blev opført såkaldte polak-kaserner. Her opholdt de sig i deres sparsomme fritid. Jeg arbejdede i Romark, siden jeg kom her til Danmark. Landbrugslandet Danmark blev i 1960'erne for alvor til industrilandet Danmark. Nye virksomheder skød op, andre udvidede, eksporten steg, dansk industri havde succes. Alle hænder var i arbejde i 1960'ernes Danmark. Regnestokken var et nødvendigt redskab for tidens ingeniører, men hos Thomas B. Trige i Odense var man gået et skridt videre. Man havde investeret i en elektronisk computer. Den havde en kapacitet på 40.000 bits, men så kunne den også selv skrive på maskinen. Der skete det hele taget noget med produktionen i 1960'erne. Teknikken blev mere avanceret, maskinerne kunne mere, menneskets fysiske indsats blev reduceret. Nye produkter blev udviklet. Hos Dronningborg i Randers producerede man nu mejetærskere, der blev eksporteret i hele skibsladninger. Og fra København udgik endnu en eksport af biler, der var samlet i Danmark. Bilen blev for alvor populær. Nu var en bil næsten hver families eje. Bilen fyldte mere og mere i gadebilledet,
og var blevet en alvorlig konkurrent til den offentlige transport. Med bilen kunne man komme rundt i landet. Nu kunne man nyde vestkystens brede strande fra bilen, eller man kunne sætte speederen i bund og opleve farten på landets første motorveje. Man kunne spænde campingvognen bag bilen og sætte kursen mod Europa. Men ville man længere væk, havde både Tjæreborg og Spies altid et godt tilbud. Jo, det gik faktisk rigtig godt i Danmark. Vi var blevet et moderne land med en levestandard, der ikke blev overgået ret mange steder i verden. Flere og flere fik eget hus. Parcelhuskvarteret bredte sig ud fra byerne. Tyngdepunktet var i det hele taget flyttet fra land til by. Landsbyen og stationsbyen lignede måske det ydre sig selv, men intet var her, som det engang havde været. Rutebilen havde afløst toget. Bag stationen lå nu en øde perron og en jernbanelinje uden skinner. Men Folkelighedens Forsamlingshus lå der stadig. Nu gik man til popband i forsamlingshuset. Gymnastik, ungdoms- og idrætsforeningerne bød op til bal. Indtægterne fra ballet var med til at sikre foreningernes økonomi. De folkelige idrætsforeninger havde ambitioner om at bygge idrætshaller. Man slog på tromme for sagen og søgte at stampe pengene op af jorden. Byfester og indsamlinger til idrætshaller var almindelige i 1960'erne. Og idrætshallerne kom. Samtidig blev gymnastik gjort tilgængelig for en helt ny gruppe af udøvere. Småbørnsgymnastik blev populært. Folkelig gymnastik var et begreb i Danmark. Den blev dyrket overalt. Et par gange i hvert årti mødtes udøvere af den folkelige gymnastik og idræt til landsdelen. I 1966 var der landsstævne i Aarhus. Et landsstævne overgik i antal af idrætsudøvere de olympiske lege. Der var tradition for, at landets kongepar besøgte landsstævnerne. Ved landsstævnet i Aarhus fik kong Frederik overrakt landsstævnets nål i guld. Fra deres loge på stadion så de kongelige Sorøs kvinder vise deres gymnastik. Der var også mulighed for at beundre mændenes springøvelser. Springholdets leder var desværre selv forhindret i at deltage. Landstævnet i Aarhus var en mediebegivenhed, som blev fulgt af fjernsynet gennem de fire dage, stævnen stod på. Et tv-apparat var blevet almindeligt i det danske hjem. TV kunne samle os, og det gjorde det en dag i 1967. Der var bryllup den dag. Med Danmarks Radios Poul Jørgensen som vært, var hele nationen med på en kikker. Orgle spiller Schaffner Rividers Toccata i F-dur fra 5. Orgelsymfoni. Station med karetten med det.
Og hernede forbi Thorvaldsens Museum er opstillet prins Jørgens garde fra Vordingborg. Danmark var blevet et rigt land. Danskerne levede i en velfærdsstat, der lovede tryghed for alle. Danmark var et velstandssamfund og et forbrugersamfund. Vi havde råd til mere end nogensinde før. Aldrig haft det bedre. Men på trods af velfærd, var alt måske alligevel ikke helt, som det burde være. Nogle drømte om et andet samfund, anderledes end det, man hidtil havde stræbt efter. En ny livsstil opstod i 1960'ernes Danmark, synliggjort af unge, der ønskede at være et alternativ til det eksisterende. Why must we fight? Tell me, why must we kill? Can't we learn from the wrongs we have done? Man ville en anden verden. En verden, der byggede på solidaritet, på fællesskab og på fred. Det både talte og sang man om. Hver tid har sine værdier. Nogle værdier er flygtige, andre holder ved. Danmark havde også sine nationale værdier, betinget af landets historie. Hvert år den 10. februar kom folk sammen i det sønderjyske forsamlingshuse for at mindes den folkeafstemning, der i 1920 bragte Sønderjylland tilbage til Danmark. De, der huskede afstemningen, fortalte om det, der skete. Efter at randhandlingen var sluttet, kom Peter Madsen, som var valgforstander, og bisætterne hen i festbokalen. Han skulle op og læse valgresultatet op. Et stolt øjeblik. Ikke en eneste tysk stemme af kommunens ene beboere. Aldrig har jeg set min far så glad og bevæget, som i det øjeblik, han bekendt gjorde resultatet. Tiderne skifter. I Stovby Sognegård havde en studiekreds taget et aktuelt emne op. Som Danmark, eller et hvilket som helst andet lille land, blev optaget som medlem i en større blok, om det ville kunne overleve rent kulturelt set. Man talte om, hvad det ville ske, hvis Danmark sluttede sig til det europæiske fællesmarked. Vil vi miste vores selvstændighed? Vil den danske kultur gå under? Vil det danske sprog forsvinde? Men det vil være en kontinuerlig udvikling, der vil slet ikke blive nogen problemer. Her, som overalt i landet, havde alle en mening om Danmark i fællesmarkedet. Det var næsten symbolsk, at man samtidig med diskussionen om fællesmarkedet skabte store amter og store kommuner. Den 3. marts 1970 var der valg til de nye amter og kommuner. De små sognekommuner eksisterede ikke længere. En epoke var slut. På 25 år havde Danmark undergået en forandring, som måske aldrig før i historien. Det gamle bondesamfund med dets folkelige kultur, livsholdning og værdier stod for fald. Spørgsmålet var, om man havde gjort sig klart, hvilke kultur og hvilke værdier, der skulle træde i stedet. Set på afstand ligner Danmark stadig sig selv. Det er Danmark, som vi husker det, som vi synes, det altid har været. Det er uforanderlige Danmark, kunne man måske sige. Men intet er uforanderligt. Alt, selv den uforanderlige danske natur, undergår forandring. Sommerspiret på Møns Klint havde sin tid. Skarklit ved Bulbjerg stod i tusinder af år som en urokkelig klippe i brændingen. Også den havde sin tid. Således bliver alt historie, også denne fortælling om dengang i Danmark 1945-1970.